Ron Olsen. Ja. Hvad de hedder Noller og Jørgen. Ja, det er Noller. Og lige kigge i kameraet. Lidt vigtigt. Flirt med kameraet. Så Malene. Ja. Nej, liv. Ikke tilbage. Men at hjertet stadig. Skål. Der er en god en af dig derovre. Hvad du vi knuser mindre og tager på videre, da vi går videre. Rundt om min guitar, kom nu, giv mig, alt tilbage, kom.